Aqua er nu Europas største ferskvandsakvarium og 8.000 kvadratmeter stor park med byens bedste legeplads. Med masser af spændende dyr. Vildmarksti. Vandleg. Samt bål- og grillplads. Hvis I bliver sultne, kan der købe salater, sandwich og varme retter i Café Aqua. Nu kan I også holde miniferie i sjove temaværelser med direkte udgang til Aquaparken. Regn med os. I bliver med garanti våde i Aqua.